Kan man ikke godt kalde det en dameøl? Ja, ses. Det var da noget lort. Ja, første slag i på Mallorca, det er jo en dameøl. Ej, vi har da klik på. Så vi lige får gå på tyste. Ja, det kan du. Der må heller ikke grines, altså. Flot, Henrik.